lortevejr. Smæk lige med dig. Undskyld. Hej far. Hej skat. Hvordan gik det i skole i dag? Det gik meget godt. Men jeg har lige noget at sige til dig. Hvad er det? Jeg skal på forretningsrejse med en firma. Du bliver nødt til at overnatte med din veninde Bella her. Yes! Tak far! Hvornår kommer du sådan cirka hjem? Om en uge tid. Tak. Vi må godt til is og sådan noget, ikke? Ja. Tak. Kom ind. Hej Julie. Hej Bella. Og jeg har altså ringet til dig en gang, og det er faktisk pænt meget. Det kan jeg ikke se. Prøv at kigge. Der er ikke nogen ubesvaret opkald. What? Jeg har stadig ringet til dig. Nå, der er kun noget på Facebook. Det kunne være, du har ringet der. Jeg kan godt lave en videoovervågning der nemlig. Men skal du så overnatte her en hel uge, eller bare en dag? En hel uge? Altså, det var, at han skulle jo væk i en hel uge, ikke også? Så skal jeg nok overnatte her en uge. Okay, kommer Frederik? Det ved jeg ikke, måske. Vi kunne prøve at ringe og spørge ham. Ja, men lige om lidt, er du okay lige tage min jakke af, og så lige pakke en ting ud? Ja, det er okay. Nå, Julie, ringer så til Frederik og spørger, om han kommer. Det skal jeg nok. Julie, hvor er du købt den her? I en skrammelbutik langt væk herfra. Altså, du må godt få den. Tak. Bare så lidt. What's up, bitch? Hvad så der, Frederik? Jeg kan altså ikke lige høre dig, men kan du godt være sammen senere? Det går om på tiden, my friend. Okay, så prøver du rigtig at spille smart, hva'? Nå, men klokken 10. Jeg kan plads meget fint, så kan jeg nemlig på nogle pågen som noobs. Okay. Men vi ses. Ja, vi ses. Hej. Han sagde sådan, han er meget smart. Jeg tror, han er drukket igen. Jeg tror, han drikker sådan noget. Ej, okay, det tror jeg så ikke. Ja. Bella. Frederik må snart være her. Vi har siddet her over 2 timer. Ja, på ham. ja, han bor sådan. Ja, lad os Meter lige væk. kigge ud af vinduet, om han er her. Ja, det er sådan. Hvor er det? Hej. Hej, Frederik. Højre. Jeg vil bare lige... Hvorfor har du ikke jakke på? Ja, det spørger jeg også. Okay, bare kom op. Der var han sådan lidt underlig. Han er meget underlig. Han er sikkert beruset eller sådan noget. Ja, eller måske er han blevet for elsket. Jeg tror nu ikke lige. Jeg åbner lige døren for ham. Jeg åbner lige døren for ham. Det var det godt nok hurtigt om. Tag så pænt. Det gider jeg ikke. I to i skændes altid. Det er utroligt. Jeg kan aldrig være sammen med jer to uden i skændens. Hvad laver hun her, altså? Det er ham, der begynder! Nej, det skulle da hende, der irriterer mig som taler Hallo, om, det er ligesom at være mor for jer to. I kan bare finde ud af det sammen. Nå, men hvad laver hun her, altså? Hun er ligesom min bedste ven, og du er min bedste ven, ikke? Hvordan vil du have, at du... Nu forklarer. Nej, hold det kæft. Se, du havde hende også. Nej, Vi havde begge to hende. Ræk hende ud. Ja, hvad vil du?
Hvordan tror du, at du har en bedste ven og en bedste veninde, som der ikke kan ud af sammen, når man godt vil være sammen begge to? Det er nemlig ikke, du skal til mig. Nu stopper jeg, okay? Og vi skal lægge os til at se en film. Okay. Eller bare til at slappe af. Jeg ligger ned på gulvet. Nej! Jo, jeg vil. Okay. Er du okay? Ja. Nu slapper du af, du. Nej. Lad være. Nej. Sov. Nej. Slukker du lyset? Jeg tror så, hun så. Hun kan. Hallo, Jeg sluk lyset. Ach, det er lige meget. Hun kan. Oh my god. Sluk lyset. For helvede. Vi skal sove, mand. Jeg så, hun så på til dag.